Kan du se dem nede på mappen? Mappet? Ja. Så er der lige waypoint derhen. Der. Så kører du. Drive, motherfucker, drive. Hey asshole, hey ass vibe. Når jeg hører en, der siger hua, så tænker jeg på Timon og Pumba. Ja, hua. I starten af sangen der. Hua, vil man gerne have en stor pladsdag? Har du sultet ind til din tarmsgej? Så er Pumba her. Nu er gris, han er nok lækker stadig gis. Ja, fedt nok, yep, yep. Ja, er skinke. Rap, rap. Det er flinke. Rap, rap. Der er fedt nok, nu er det jo fedt nok nu. Hu! Prøv at vente med at køre ind. Jeg tror bare, du skal køre ind i den der gule en. Kan du se den? Der er nogen, der, har tisset på den. Der er nogen, der har tisset på stedet. Kom nu ind i den! Hvad laver du? Hallo? Hvorfor? Hvad? Kas... Sådan. You must be on foot. Hov. Må hellere høre på ham. No offense, man. I ain't talking about you. I ain't talking about you. That's a fucked up metaphor, man. Come on in here, man. Point is, man. Your boy LD, he's about to become old school OG. Kasper, man kan høre dit fjernsyn for helvede. Jamen, jeg tænker ikke, hvad han siger. Nå. You one of the nice of my rounds here. Seriously. And this here, this is some mythical motherfucking shit, man. Det er nogle fede biler. Ja. And you know what, he ain't even no dragon. He's a bitch. And we gonna spin his beak so fast he won't even know where to hit him. You feel me? Damn, I should write these metaphors. Prøv at se hans ur. Hey, you know my boy? That's my boy Benny, man. He does the best work. Ja, hinja Benny. You like that old school shit, that real shit, and not that new school plastic bullshit. You know I'm talking about that Los Santos classic shit, man. The most beautiful work you've ever seen, then that's why he like me. Cause I'm just oh, like yeah. Classic, beautiful, imperial as a motherfucker. Man, I'm kinda lyrical, dude. Like Caesar, a writer and... Fuck, man, din, den er et par sekunder foran min. Look, the whole move relies on the fact that the ballers and the boggles got a whole bunch of energies that care way too much about flossing their lowriders than they do about paying homage and secret respect. To yours truly, you feel me? So we gonna show these niggas the error of their ways. We gonna slowly and methodically re-educate them punk motherfuckers. I mean, who don't love a lowrider? We all love lowriders, but personally, I love me more. So with that being said, we gonna confuse the fuck out they ass. And assuming that you confused right now might mean we on the right track. You confused? Whatever, come on, just get moving. Ja, jeg elsker sådan, vi ser ud, Kasper. Vores krøller. Vi ser grimme. So go hook that shit up. I'm gonna be right back. And don't you go changing on me. Don't you do that shit. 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 Er det ikke bare loading? Nej. Det var det, tror jeg. Men Kasper, jeg har købt to nye våben, der hører til de nye DLC her. Jeg har købt en machete, og så har jeg købt sådan en... det vil gøre sådan en maskingevær, du kan skyde med, når du sidder inde i bilen. Ja. Er den gået stå, eller hvad? Men det er bare blevet til et værksted. Min står der samme sted. Der står bare Benny's. Kan du se mig? Ja. It's not available at bring a suitable vehicle. Der er kommet en bil. Nå, det vil sige, at vi skal købe en af de nye biler. Bring a suitable vehicle to Benny's to apply. Okay. Det er ham, der kan gejle biler. Hvem? Lamar? Du kan putte anlæg i, og så kan du lave sådan, så kan du åbne dørene og holde ud til træf. Hvorhenne? Inden vi holder Benny's. Ja, men så skal man jo købe en af bilerne.
Nej, jeg tror det. Det tror jeg. Jeg kan lige så godt gøre det, men jeg tror ikke, jeg har mere plads i min garage. Kan du ikke join mig, Kasper? Jeg prøver! Godt. Fordi at, så prøver jeg lige at tage tilbage til min lejlighed, og så slet en af mine biler, hvis jeg ikke har plads til flere, og så køb en af de nye, og så tage tilbage her til, for så man kan gøre et eller andet. For så man kan hoste eller noget, jeg ved det ikke. Måske er det sådan en slavemission, den første mission. I don't know. Jeg kunne ikke nænde at sælge nogle af mine biler, så jeg har bare købt en lejlighed mere. Det er sgu da mange flere millioner. Hvor har du købt den henne? Samme lejlighed. Jamen, hvad koster det? Det koster 300.000 og sådan her. Nå, okay. Jamen, så tror jeg også, jeg gør det. Jeg har nogle apartment 20 og apartment 7. Okay, sådan der. Det virker. Det vil sige, at jeg kan købe en af de der lortebiler nu. Skal vi ikke tage den samme begge to, Kasper? Jeg har taget den røde kassevarebil. Det er Class Moonbeam. Okay, så tager jeg den. Ja, ja, ja. Hvilken farve? Sort? Grøn. Grøn, okay. Hvor ser jeg, Kasper? Det er den her machete, jeg har købt. Kan du se på mig? Ja. Kan du se den? Nej. Nice. Ja, ja. Mm. 5 5. Jeg kan godt se macheten. Ja, hvis du skal se det andet våben, det er lige her. Jeg kan ikke se, når jeg står foran bilen. Hvad så med her? Den er der ved. Wow, what the fuck is going on? Sådan der. Han gik ind i garagen, ikke? Og så gik han ud igen. Og så vendte han om og gik ind igen. Sådan der, jeg kommer ud nu. Jeg har den også i grøn. Oh. Nej. For helvede, mand. Stop it. You son of a bitch. Åh nej, åh nej. Nej, lad nu være. Nej, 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 nej. Nej, ikke lygtepælen. Ja, jeg lader den lygtepælen. Red lygtepælen. Fuck, der skal ikke meget til for at den drejer hele vejen rundt. For helvede lortebil. Wow. Nej, lad være. Stupid animal. Kæft, der skal ingenting for til helvede. Den kører virkelig ringe, den bil er. Så må vi jo. Ha! What the fuck? Hvorfor kan du køre derind? Nå, det er garagen, der er ved siden af. Okay. I'm special. It's okay. Kom. Kan jeg komme herind? Yep. So, first up, I should probably say, Benny can't do this on any old car. I only work on select makes. Men nu var med at snakke, Lamar. Han er fisklig glad, bare han gør el. Det er ikke Lamar, det er ham, der er den anden. Benny. Prøv at se sådan et 90'er tema, der er herinde. Ja. Repair vehicle 346. Tak for det, Kasper. Okay. Velbekomme. Upgrade. Hvad laver du på den? Jeg laver sådan en EMF, EMS. 370.000. Ja, det er helt vildt upgrade. 300, ved mig der er det 351. Men alligevel, den her jeg ikke taget. Jeg har taget den der engine. Og så har jeg taget den, der hedder EMS upgrade level 3. Ej, ej, ej. Nå. Skal vi have noget, et nyt horn? Det er alt for dyrt, lad nu være. Du må gerne lave det der crew emblem på, hvis du gider det. Det er også en new respray. Ja, jeg tror da ikke at købe turbo. Ja, det kan jeg heller ikke. Den grønne farve, det gør lige, at den bliver sådan lidt 70-80-agtig. Åh, den er lækker, Kasper. Det var da helt vildt. Du har fået suspension på også. Så er der en skidt dernede. Skal du noget der? Yay, high five! Oh yeah. Hvad fanden er det? Hvor er du henne? Du har så dy- Vi har begge to grå trøjer på. Ja. Du var lige der.
Take out the Vargos. Oh shit, man. Hvad fuck er det for noget, det her? Der kommer noget fra højre side af nu, hva'? Ja, godt du så det. Åh, oh, man. Har jeg ikke nogen... Jeg kommer ind opfra. Kommer op for taget nu, ja. Ja. Oh, man. Der er en, der døde. Var det dig? Ja, det var mig. What? Hvad skete der? Oh, mission failed. Oh my god. Det... Der er ingen af os, der var død, åbenbart. Nej, der stod noget liv nede i bunden, altså. Ja. Ja, det kan være lige mig, det her, det kan man jo ikke. Jo, det kan man godt. Det kan man jo ikke, for fanden, de er hele vejen rundt om os. Ej, mand. Pis. Jamen, det ved jeg, jeg så heller ikke, de kom bagved. Eller bagfra. Jeg kiggede lige på mappet. De var hele vejen rundt om os den her gang. Jeg dør ikke endnu. Nej, nej, no. Fucking lort. Man kan ikke gemme sådan nogle steder. Jo, prøv at komme hen til den container, hvor jeg er. Den der her, helt hen til venstre. Så kan du stille dig bag ved den her blå container. Jamen de kommer bagfra der fra siden ja, af. Ja, men det er jo lige meget, det er jo lige meget. Du skal først tage dem her først. Så kommer der en hel masse bagfra. Jamen det er ikke dem der, det er ikke dem der, det er det dem der fra taget også. Jamen nu står du herhen, så nu kan du, nu har du større chance. Det er bare det at du gemmer dig på den der. Oh shit. Og Kasper, du behøver ikke skyde dem død hver gang. Du behøver ikke skyde dem til kryds. Nu kommer de bagfra, så gå herhen. Det skal man selv, så ligger de der bare ned og skyder. Nej. Det gør de ikke, hvis du skyder dem nok. Oh shit, shit, shit. Nej, nu er det mig, der døde. Fuck, man. Det er fordi, vi alle sammen kiggede bag til der. Jeg skulle lige til at sige, at nu kommer vi hjemme forfra igen. Ja. Det er sgu da mega syret. Ja, det er. What? Mission failed. Your team quit. Oh my god. Lortemissionen, mand. Ja, det... Jeg prøver at spille den her. Prøv at se, om jeg kan... invitere ham bagefter. Okay, det er åbenbart meget, der skal køre. Get the yellow lowrider. I'm already here. Sådan. La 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 la. Sådan. Hvad nu? Regroup at the big house storage lot. Så jeg skal åbenbart bare vente her på de andre. Go to the meetup. Vi fandme selv være meetup, du. Sagde du, du ville have min meetup? Oh my god. Oh nej. Uh-oh. Oh nej, oh nej, oh nej. Bring him back. Nu håber jeg, han klarer det her. Oh. Oh shit! Holy shit, man. Der er meget action lige nu. Watch action. Ja, men... Oh man, de er fucking efter mig. Oh nej, oh nej, oh nej. Are you fucking serious? Fuck, jeg tror vi gjorde det! Wait for the other team to reach Benny's. Kæft, man. Begge gange vi kom før de andre. Sker der lige? Fordi I vil. Eller så er det måske bare fordi jeg kører igennem det hele. Når jeg kan se sådan en GPS-gul stribe ned på mappet, så kører jeg. Hvordan? Crazy. Okay, jeg tror vi gjorde det. Det gjorde vi også. Yes! Mission passed. Jeg ved hvor meget jeg får for det. Good job. Spank you. 18.000. Og 3100 RP.